Dr. Ulrik selvfølgelig også meget bekymret. Ja, det er Allan McNish. Det var rart at se. Det var rart at se, at han har slået sig. Ikke nogen tvivl om det. Den lille skotte. Sikken lettelse også inden hos Audi-teamet, så betyder det altså mindre, at den der bil, den ikke kommer ud og køre igen. Og dermed Tom Kristensen jo altså heller ikke. Det ligger helt fast. Sådan ændrer Le Mans sig altså lynhurtigt. Glimt af det igen her. Etteren, han afventer. McNish venter ikke på nogen som helst. Stikker indenom. Det burde måske have undret McNish, at etteren, han slækkede af på gassen. Prøv lige at se også de vragdele. Mange af dem bliver heldigvis fanget i hegnet i forhold til, til tilskuerne. Gudskelov ryger bilen ikke op over. Husk, at i øvrigt, at de stumper her, som måske rammer nogle af menneskerne hernede, de er altså ultra lette kulfiberstumper. Der faldt et hjul ned lidt længere hen, og jeg tror ikke, det har ramt nogen. Heldigvis 3 hjul stadigvæk tilbage på bilen. Men for pokker da, det er godt, at den ikke kommer op over væggen, den her bil. For pokker et grimt uheld. Men lad os forhåbentlig også få en melding derude fra om, at